Hej. Hej, jeg hedder Frida. Og jeg hedder Niels. Vi skal lave det her en Minecraft video. YouTube klip video. Ja, ligesom Robin Samson. Ja. Det er rigtig godt, synes jeg. Men ja. Ja, og vi har tænkt os, der er en fordel. Det ser meget anderledes ud. Jeg er lidt hæs i dag. Det er også. Jeg er lige Det ser meget anderledes ud, fordi at det er Adventure Time mod. Eller, ja, Adventure Time, det er den der serie på Cartoon Network. Den er ret sjov. Man kan også se den på andre kanaler. Ja, men den kommer mest. Jeg skal til at skrive min mors hemmelige kode. Upsi. Jeg kommer til at skrive starten af min mors hemmelige kode. Det var ikke så godt. Det er dumt. Nå, men hvorfor sagde du det så til dem? det skulle jeg ikke have sagt. Så vil folk tro, elsker. Sådan, elsker dig. Altså, du er min kæreste, hvad? Bare så jeg ved, hun er ikke min kæreste, Frida. Nå, men så skal vi have den her verden, og det er bare en normal verden. Nej, det er det ikke. Jo, det er. Nej. Ja, og det er det sjove. Og så skal vi på 5 dage, så skal vi gøre alting klar. Ja, så skal vi skal bygge et hus inden for 5 dage, og vi skal have våben og alt det der lort. Okay, undskyld. Og så skal spilstand være overlevelse. Ja. Og tillade snyd. Ja, jeg ved godt, men vi har behov for det. Hvis nu der kommer en zombie. Og jeg var bonuskiste skal vi ikke have til. Det er snyd. Grise. Undskyld. Helt flad. Jeg elsker grise. Skal vi til store biomer? Ja. Ja, okay. Ved du overhovedet, hvad store biomer gør? Nej, jeg er ligeglad. Okay. Nej, men store biomer. Det gør sådan, der kommer mere af sådan nogle landsbyer og sådan noget. Det gør det, ikke? De der mumitrol. Nej, undskyld. Jeg kan ikke kende forskel på mumitrol og landsbyboerne. Ja. Mumitrol er så nuttet. Slå lige caps lock fra. Sådan der. Så starter lige foran på ikke 3, og så var det sådan lige før intethed. Det ligner en isvaffel, de der blomster. Hvor var det? Dem der. Det er bare, jeg ved ikke helt, hvad det er. Det er ligegyldigt. Det er ikke behov for at vide. Ej, hvor ser det her hyggeligt ud. Men hold da kæft, jeg må indrømme, der er skide mange birketræer. Se, det er birketræer. Find en gris. Og det er birketræer. Chup. Tig stille. Find en gris. Ej, seriøst, det her. Og det der, det er forne. De er over fucking spooky. Jeg hader får. Ej, det er sgu da meget grineren. De er flotte. De hvide birketræer og en masse får. Det er ret cool lavet. Bare dræb dem. Jeg har ikke noget imod det. Du var meget imod det, ikke? Nej, overhovedet ikke. Kommer an på, hvis du tror, det er fan af det der vilde venner, ikke? Ja, for at sige det, Frida elsker grise. Af en grund elsker hun bare. Ikke korn. Jeg hader korn. Okay, det er måske lidt en kedelig start, men det kommer til at blive sjovt, det her. Ja. Vi deler nok op i 2 episoder. Er det ikke det? Var det bare mig, eller så jeg en mand derovre? Det er forne. De har sådan nogle dumme øjne. Ja. Spookies. Vi har helt glemt det er overuhyggeligt at sige. Vi har helt glemt at sige, hvordan vi ser ud. Ja, nu er det jo trods alt Adventure Time mod. Eller Texturepack. What the? En flagermus? Ude den der ø. Flagermus plejer at være nede i mørket. Ej, hvor det der mærkeligt. Hold da op, hvor det mærkeligt. Og den kommer hjem til os. Det er også lidt en fugl. Ja, men det er en flagermus. Nå, men det er vores skin. Trods alt, vi er jo selvfølgelig jeg vil også, jeg kunne godt det er noget lækkert vand. Ja, jeg kunne godt have taget Jake som skin, men jeg synes mere, han er sådan lidt mere hovedperson end Jake. Jeg gad hellere have den der telefon af en slags. Og Bibe. Man kan faktisk få Bibe-skin, ja. Ja.
Man kan også få Black Man. Undskyld. Ej, hvad skete der lige der? Nå, men jeg kan bare gå ind igen. Giv mig. Godt. Det var der, hvor vi startede. Okay, nu er jeg tæt på at dræbe den der flammus. Hvad? Hvad Er det allerede aften? Hvad Så får hurtigt? du? Jeg ved Flagermus. det ikke. Jeg er ikke enig nu med det. Jeg er altid så svært behov for at dræbe flammus. Hvorfor finder du ikke en landsby? Det er jo svært, mand. Jeg kan ikke bare finde en landsby her. Selvom jeg satte den på store biomer, så finder jeg ikke lige en landsby lige med det samme. Men vi kan jo lede. Vi skal i hvert fald ikke bo i et landsbyhus. Det er så snyd. Undskyld, jeg har virkelig lyst til at slå en bøvs. Gris! Og den står sammen med sin mor. Ko. Jeg får altid grinflipper køerne. For det ene har de grisetrøjen, og for det andet. Det der, de har sådan, deres yver hænger i en papkasse i en sløjfe. I sådan en snor, og det er så grineren. Fordi det er med i en Adventure Time film. Hvor der er sådan en dum ko. Undskyld, jeg har virkelig slå en bøvs. Der har Jeg vil helst ikke bøvs foran alle. Det kunne være lidt underligt. Nå, men den er ko, så den der papkasse er yveret. Og så er der bare sådan et grimt hoved inde i yveret. Det ser så dumt ud. Og jeg fik det største grinflip første gang jeg så det. Det var helt klart en af de sjoveste Adventure Time, jeg har set. Der er godt nok mange forskellige blomster. Ja, og der er godt nok mange forskellige slags træer, ikke? Jo. Hold da op, der er mange forskellige slags træer. Hold da op. I det almindelige, så plejer der kun at være 2 forskellige slags blomster eller sådan noget. En gul og en blå. De er så kedelige. Nej, det er fordi, det er på iPad. Nå. Ja, du har opfattet det på iPad. Ja. På computer, der kommer der masser af det. Ja. Nu fritter ikke den store nørd til Minecraft. Det er så mig, der er den store nørd. Jeg fik ondt i ørerne der. Jeg fik bare en trang. Ej. Jeg fik en trang til at dø og skrige. Jeg har helt vildt ondt i ørerne nu. Det er bare mig, ellers skreg du ret højt. Jeg ser bare sådan. Bare lidt højere. Hvad? Det der, det er så hækket. Hvor meget birketræ er der lige? Der er birketræ over vandet. I dag så spillede jeg Minecraft på iPad. Og så har jeg lavet sådan et helt vildt højt hus. Og så kom jeg til at dække det med lava. Lidt dumt. Hvorfor tog du ikke bare lavaen væk igen? Det kunne jeg ikke finde ud af. Så prøvede jeg at putte vand på det, og så oversvømmer jeg hele huset. Så underligt ud. Seriøst? Kan du ikke finde ud af at tage lava? Nå, der findes ikke bare ren spanden, gør der vel? Nej. Shit! Jeg havde glemt, jeg var på overlevelse. Det er fordi, du står og snakker om kreativ, ikke? Jo. Så sådan tænker jeg, I skulle da også kreativ. Så hopper jeg bare lige ind. Det er så spooky. Ja. Ej, jeg gider altså ikke være i det her birketræslandskab. Og det er nok derfor, jeg er hæs. Det er fordi, jeg er allergisk over for birketræer. Det er jeg ikke. Det er bare synd for dig. Nej, det er synd for mig. Okay. Wow. Lava. Undskyld. Den her grotte er så nice. Her skal vi bo. Prøv at se, der er flere etager. Første etage. Anden etage. Med det store lava. Og tredje etage med vandet. Ej, hvor er det er nice. Der skal jeg helt klart bo. Ikke kom ind. Ej, det kunne være spooky, hvis lige pludselig kom et får om natten. Bedrift opnået at skaffe træ. Virkelig svær bedrift. Meget svær bedrift, hvis du ikke kender det ord. Så. Hvis du ikke lige tænker over det, er helt vildt underligt, hvem der har fundet på alle ord. Hvorfor? Det ved jeg ikke. ikke. Det er faktisk besynderligt. Folk går over og siger, hvordan fanden er talemåden kommer. Hvad? Nå, det her overhullet er. No. Det ser så cool ud, mand. Prøv at se her. Det ligner toppen af en creeper derovre. Hvad? Øjnene i hvert fald. Ej. Jeg overlevede.
Det var da i det mindste godt. Jeg troede lige, jeg var død der. Svampingdong. Nej, undskyld. Svampingdong. Det lød forkert. Jeg ved ikke, hvorfor det gjorde det. Ej, hvorfor kan jeg sgu da ikke sætte en svampingdong? Spis den. Jo, jeg kan ikke sætte svampingdong. Men hvorfor står den så på sten, og jeg kan ikke sætte den på sten? Det er lidt mærkeligt. Jeg tror lige... Nej, jeg sætter ikke. Jeg troede lige, at sådan, han havde trængt til hele med at sætte meget bedre. Nå, vi skal få hugget noget iron. Hvad er der egentlig i vandsiden herovre? Du går videre. Det ser ret lækkert ud. Den der grotte er så sej, synes jeg. Det er helt klart en af mine yndlingsgrotter. Og hvad kommer så her? Nå, så kommer man hen til vandet. Sejt. Ej, hvor cool. Vi skal lige lære den helt at kende. Det lyder underligt. Det er nogle af de lyde, jeg hader ved Minecraft. Der kommer altid sådan nogle spooky lyde. Ja, det gør der ikke på iPad. Nej, det gør der ligesom ikke, fordi du altid spiller iPad. Det er sådan noget, at spille iPad. Jeg hader iPad. Det er meget sjovt på. Det er mørkt. Ja. Det er noget, jeg ikke kan ved det. Bedrift opnået. Ej, hvad står der? Finder jeg læse. Det er virkelig mørkt. Jeg har fundet lyset. Og det var noget iron. Ja, der var iron. Nej! Hvad? Nå, der var sand lige der. Hvor heldigt. Så kunne jeg endelig sætte min lille champignon, eller hvad du kalder den. Faktisk er den blå. Det er lidt urealistisk, den er blå. Og svampene, de er blå. Det er nok en giftig svamp. En giftig svamp. Har du overhovedet set det her ved svamp? En giftig svamp. Så lad os æde den og lave svampesuppe. Svampesuppe. Til jeg dø med. Dø med. Hvad? Det skal altid. Skal det altid? Det skal altid. Selvom jeg ikke har prøvet det før. Ja, det er typisk. Hvad? Nå, jeg troede lige, jeg kom til at smide min træhakker. Kan du ikke gå et andet sted hen, hvor der ikke er så mørkt? Jeg skal have noget iron. Hvad det nu? Hvordan kan du få det, når du ikke kan se noget? Jeg har store øjne. Jeg har små øjne. Og den her gang, sidste gang vi prøvede at lave optagelse, der gad jeg ikke mere, fordi vi havde fået whetstone, vi havde fået en grotte. Og ved du hvad så der sker? Så dør vi sgu. Yep. Jeg har virkelig lyst til at bøvse. Undskyld. Jeg får at holde min mund. Sådan der. Hvad? Nå, Maggie. Vi kan ikke få iron ned. Der var ikke mere iron. Der var kun 2 stykker. Ej, hvor provokerende. Det lyder sjovt. Ja, det er også det, der er sjovt med kul. Det kommer den her dumme ud. Det er faktisk mærkeligt. Det er først nu, at det heste er blevet opfundet på computer. Det burde være der for langt, ja. Hvor er det sejt? Ja, det burde altså kommet lidt før. Skal vi ikke? Heste, de er så normale. Og er de? Jeg troede, det var sådan noget, hvor man kunne ride på dem og sådan noget. De skulle da normale, man møder hele tiden heste på bondegårde og det hele. Og så, jeg fatter ikke, hvorfor heste først er kommet på Minecraft nu. Er de nuttet? Ja, det er ret dumt. Nej. Så kan jeg ikke heste mere. Du skal også have noget kul. Ja, du er godt. Det er nok lidt irriterende, at I skal høre på det her hele tiden. Hvorfor? Det er der en Hvorfor er mere ondt i ørerne? Opa, Gangnam Style. Ding, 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 ding. Det lyder ikke så godt. Fordi musikker på Gangnam Style kan jeg lige minde alle om. Det er let! Det var ikke det, jeg ville mene alle om. Jeg ville mene alle om. 2 sekunder. Tænkte jeg nok. Vi er sgu seje. Vi kan jo godt finde ud af det her med lort. Jeg har en idé. Vi bygger bare en seng hurtigt. En monster vil nå at komme. Skelet! Jeg sætter den på fredelig, hvis vi lige vil dø. Det gør jeg sgu. Gider ikke dø, som det altid. Er en underlig seng. Den er bare lidt lyserød. Bare lidt. Gør en ting. Ja, sov. Så godt. Ikke sove sødt. Yay!
Hvad fanden, det der skelet står stadig derhen. Så jeg kan gå derhen. Jeg er nemlig bange for at gå hen til det skelet. Han trænger til at blive væk fra det. Jeg har en idé. Kom væk fra grotten. Undskyld, det vidste jeg ikke. Jeg fatter det. Jeg fatter det lille fjes. Nej, ikke. Jeg fatter det. Okay. Til gengæld har jeg ikke noget fjes. Hvad? Jeg har ikke noget fjes. Det var sjovt. Hvorfor er du nede i den her grotte? Endnu en ringeklokke, eller hvad det hedder. Kul. Jeg er bange for det her skelet. Det står derovre. Jeg kan ikke se det. I mørket. Nu går du ikke. Lige før du ikke rammer læget. Til gengæld kan det er stadig derovre. Og lige før da jeg gik tæt på det. Det glodede på mig. Jeg ville være bange, hvis jeg var dig. Det står i en vandfaldet. Godt gemmested. Men det snyder ikke mig. Men ikke godt nok til mig. Ikke godt nok til mig. Du er bare tåbelig. Du vil aldrig lægge mærke til, at den gemmer sig ind i vandfaldet. Iron Diamond. Det lyder sjovt. Hold dig væk. Jeg har lys. Swamp. Hvad laver du? Jeg skal komme ovenpå. Det gør ikke noget, Undskyld. Der er ikke noget undskyld i at nyse. Ingen har nogen problemer med de nys. Yay! Bortset fra mig, der hedder det. Yay! Der er ikke noget at jage over. Yay! Undskyld, min underlige stemme. Og jeg snottet. Det er hvorfor. Ja, du snakker. Jeg snottet. Noget underligt. Please. Jeg var til fødselsdag i dag. Ja, og der var du virkelig dum. Nej. Jeg fik en bilderbær. Ja, det var så vanvittig fødselsdag. Det synes jeg altså. Seriøst. Hvor mange penge er de lige brugt? De var 16 piger, der kom til den der fødselsdag. 13. Ja, ligeglad, ikke? Du sagde 16 først, Ja. så sagde du 13. Og så fik vi en bilderbær hver. Og den hedder Hugo. Og det var forældrene, der betalte for det for fødselsdagen. Det Så var altså mange også penge. det var en 10-års fødselsdag. Jeg var stadig så vanvittigt, altså. Bitterbær. Hvad? Bilderbær. Det står på en pind. Det giver mere mening. Ikke ligesom det der med vandet. Okay, den her gang røg jeg i hvert fald ikke derned. Jeg var så ked af det sidste gang, jeg røg ned. Skal vi lave en urtehave på huset? Urtehave. Ja. En Nogle gange bliver jeg besat af et monster, der får mig til at tale sådan der. Det er meget hyggeligt. Det er da sjovt. Det må at tale, være. det er dumt. Det må være en ko i Minecraft, der har besat mig. Du er så dum lige nu. En ko. Det er sådan noget fedt, at Jake ville komme til at sige. Den onde ko har besat mig. Ikke dernede igen! Du ved godt, hvor jeg kommer ned, ikke? Jeg kommer ned til leveret. Det er det nemlig grønt lige foran leveret. Det er ret så. Det der lyd bliver den der lyd. Den Den der lyd bliver jeg helt vildt bange for. Er du nu også blevet besat af en ko? Nej. Jeg skal bare lige forhæse mig lidt. Eller hvad? Bare for. Jeg skulle bare lige få mig lidt. Er du nu blevet besat af en gris? Nej. Aha. Den der lyd var så ulykkelig. Er der ikke lavet indstillinger? Styring, multiplayer, musik og lyde. Det skal du også. Musik. Vi skal sgu da ikke. Ja, det er fra. Nej, jeg vil godt have musik og lyd. Blokke. Jeg vil godt have musik. Venlige væsener. Det er 100%. Spiller blokke. Hver
Hvorfor skal der Hold. ikke lyd på? Hovedlyden. Meget Så er det lyd. bare lidt Det må godt synsfelt. sige. Woo! Det må godt skræmme vores folkens. Jeg lyder meget som Rita lige nu. Er hun måske også besat af en ko? Det tror jeg ikke. Jeg sad bare gloet og gik i staver, altså. Vi må lige kommentere lidt og sige noget. Ja. Det kan være, at vi sætter vores telefonnummer, eller SMS. SMS. Ja, telefon, så I kan sende sms til os. I må helst ikke ringe til os. Det er ikke så godt. Det kunne forstyrre min nattesøvn. Det er ikke sådan, at Skønhedssøvn så. det er ikke så dårligt med, at folk ringer til mig. Jeg kan ikke så godt lide det. For lige nu er Her i morges, så sad jeg så helt- Netflix, så kommer der bare en af mine venner og ringer for vildt til mig. Det var skide irriterende. Jeg lander ned i sengen blødt. Hvad? Meget blødt. Urealistisk. Nå, lige for lige. Jeg mangler meget mad. Jeg skal op og hente mad. Mad. For grise. For grise. Ja, for grise. Så er du pludselig mere bange. For grise. Jeg kigger væk imens. Haha. Det er et grimt syn. Eller for flammus. Det er Yeah. straks bedre. Du er meget bange for flammus, er du ikke? Jo. Du kan ikke lide dem, eller hvad? Nej. Så skulle jeg ikke så godt få en grotte. Jo, det er. Det er sjovt. Hej, så flammus! Jeg lokker dig med min De er så uhyggelige fjæs i den her texture pack. Skal I se dem fjæs? Udkom nu, Det fjæs. er lidt svært at se dem. De har sådan nogle vampyrtænder og Jeg sådan så noget. det godt. Ja, de har sådan nogle onde røde øjne og vampyrtænder og sådan noget. Det er totalt uhyggeligt. Bare Nå, men jeg jeg skal blev op og have besat mad. af en gris. Hvad? Nej, jeg blev besat af en gris. Hvorfor? Det er nudlet. Nå ja, du vil hellere blive besat af en gris, end blive besat af en ko, ikke? Jo. Men hvorfor så ikke bare bestemme dig, at du bliver besat af en gris Okay, i stedet det for gør en jeg ko? også. Bestem Jeg dig. har en gris. Okay, du er meget dummere som Pjevs, pjevs. Grise siger ikke pjevs, pjevs. Hvad gør de så? De siger bævs, bævs. Nej, okay, jeg har ikke anelse om, hvad grise siger. Jeg kan være et får. Nej, de er jo for uhyggelige. Sådan der. Sådan der. Nu er vi totalt klar med bliver. Nå, men jeg tror, de der to episoder, vi deler det op i, det bliver nok. Den ene episode bliver 2 dage lang, og det er den her. Og den anden episode bliver 3 dage lang. Ja. Måske lidt længere end 2. Kom nu. 3 dage. Den her episode skal blive 3 dage. Yay! Og så bliver den anden 2 dage. 4 dage. Nej! Så bliver den anden episode... den anden episode... Du er blevet besat af et får. Hvad fanden fortaler sgu da ikke på den her dumme? Wii, for... Nej, jeg skal have noget lækker. Så det bare mig, eller var der en sten i vandet? Noget bøf. Bøf? Er der bøf i Kan du vandet? ikke se den her sten? Nå. Den onde sten, der bevæger sig. Er du ikke bange? Er du ikke bange? Stenene, der bevæger sig. Ud og dræb den. Kan du godt dræbe sten? Jepsi. Kan man? Jeppi. Ui, Ui, hvad? vi skal have noget mere mad. Til at dræbe sten. Pjaus, pjaus. Det lød som om en eller anden åndede mig i nakken. Men det var konen, der åndede mig i nakken. Det er Hvorfor? ligesom mig, der spiller det her spil. Må jeg ikke også godt? Du har ingen rettigheder til det. Jeg kommer altid sådan her, så kan jeg bare lige tage det bagefter. Wow. Dræb den. Nej, først skal vi tage det stille og roligt. Vi leger bare lige lidt på
på mit lille arbejdsbord. Så bygger vi nogle sjove ting. Skal vi ikke gøre det? Det er en god idé. Vi skal have en dejlig spade. Ja, en dejlig spjade. Ja, det. Og måske et kæmpe stensværd. Og hvad må vi skal bruge det til? Det slipper du ikke derfra. Jeg vil ikke se på det. Jeg troede, du godt kunne lide køre. Nå jo, du er selv besat af en ko. Nu er jeg faktisk blevet besat af en gris, bare lige sådan, du ved det. Hvorfor det? Altså, de er mere nuttede i det. Kan du ikke se det? Jeg hader gris. Så dumme. Nu det vil jeg blive mat igen. Ja, og jeg skal nok gå hjem. Du skal først dræbe stenen. Nej, ikke stenene. Skal vi prøve at overleve udenfor? God idé. Så kan folk se, hvordan monsterne ser ud. Ikke? Det skal folk lige opdage. Spis dog noget mad. Ellers... Ja. Jeg har bøffer. Skal vi hjem med stegen? Dejlige, lækre bøffer. Rå bøffer. Nu spiser vi rå mad. Det smager faktisk godt. Jeg kan godt spise rå mad. Ja, nu har vi jo running igen. Det vidste jeg ikke. Vi har... Jeg troede, du sagde running sushi. Det smager godt. Sushi. Running sushi. Der spiser man rå fisk. Jo. Det kan godt give lidt mening. Jeg er bange. For... Du er min ven. Hey! Jeg trykkede ikke på noget. Den slår automatisk. Jeg er også blevet besat af en ko. Koer er nemlig aggressive og vil slå alle. Og de er de største fjender med forne. Det hele giver mening. Ja. Jeg var komyrder. Nej, jeg var formyrder. Formyrderen. Nej. Vi skal... Nu håber jeg bare, jeg kan finde mit hus igen. Vi skal spørge landsbyen, om de vil bytte nogle penge, for at vi kan dræbe nogle køer. Så vi er legemordere. Skal du virkelig hoppe rundt for træ? Er du sådan en Tarzan? Tarzan! Du bedte mig om at være Tarzan. Din skyld alt sammen. At du næsten ikke har nogen liv tilbage. Nu skal vi ud og nakke. Zombier. Se, det er edderkopper. Er de ikke dumme? De er helt selvlysende. De er hvide. Og der er skeletbad derovre. Skeletbad? Kan du ikke se det? Nå jo. Hvad er det i hånden? En bue. Det ligner godt nok ikke en bue. De er 3 skeletter og en edderkop, der står og snakker. Jeg tør nu ikke lige helt at gå ind. Nå, i stedet kan vi dræbe dem. Se, dette skelet kommer over til mig nu. Jeg vil hellere skyde nogle andre. Jeg er så bange for, at jeg lige bliver nakket lige om lidt. Det er også. Det er derfor. Jeg holder mig vågen. Som du Som ikke Tarzan. kan man lige godt lige pludselig falde i søvn. Nej, det kan man faktisk ikke. Det var ærgerligt. Ja, ellers så skal vi falde i søvn lige nu. Pjaus. Det er zombier. Er det bare mig, eller har den... Creeper! Er det bare mig, eller har den sådan et jakkesæt på? Ja, det har den nemlig. Det er nemlig... Creeperen, I kender alle sammen Marceline, ikke? Marceline. Ja, det gør mange. Det er Marcelines far, som er zombierne. Hvorfor kan du ikke? Og de der. Det Hvis I har set den film. Der er sådan en film, Adventure Time film med en, der hedder Donnie. De skal hjælpe, det er creeperne. Fordi Donnie er så dum, og creeper de er også dumme. Og Donnie er så nuttet. Du kender ikke engang Donnie, vel? Jo, jeg så en film med ham. Har du set filmen med Donnie? Ja. Den er underlig. Hold da op, jeg er så skrækslaget lige nu. Åh nej, skeletterne. Bare løb. Det er det bedste, man kan gøre. Løb. Hvad vil du gøre, hvis du så en prut? Løb. Stormænd. Hvis den skyder mig.
Okay, sorry alle sammen. Det der kan jeg simpelthen ikke klare. Altså, det var kun for sikkerhed. Det var kun for sikkerhedens skyld. Ellers så var den her episode slut. Jeg hader, når jeg dør lige med det samme. Det var ikke med vilje. Jeg reddede mig selv med et halvt liv. Ikke med vilje. Det var heldigt. Det var ikke med vilje. Lad os nu sove og få overstået denne dumme nat. Bare tænke på, at den faktisk i virkeligheden handler om død og pine. Hvad du ser du sjov ud. Men jeg ser uhyggelig ud. Beholder man de der pile for altid? Overhovedet ikke. Ellers så skulle jeg sætte overdum ud. Det gad jeg godt at prøve. Kan man det på iPad'en? Hoppe ned i en blød seng. Det gør jeg hele tiden. Hit. Nå. Godmorgen, folkens. Alle folkens. Danmarks heldigste. Nej, jeg har fået noget dumme sang i hjernen. Nå, men nu skal vi op. Og hvad skal vi, når vi kommer op? Sidst nåede vi det ikke så meget. På en ordentlig madjagt. Nu skal gamle bedsemor på en madjagt. Skal hun finde sine godter. Så bagefter. Dejlige småkager. Kan du godt lide lakridssmåkager? Lakridssmåkager? Det smager så lækkert. Mener du de der Oreo? Oreo? Der er lakrids i dem? Nej. Der er sådan noget, jeg lige noget. Det er faktisk en lakrids. Jeg tror ikke engang, det var lidt mindre, at det var lakrids, der var i Oreo. Men nej, det var bare sådan noget. Det var bare småkager. Småkagesmag. Normal småkagesmag. Altid normal. Hvad vil du vælge? Du har smagt med det der mælkenåd, ikke? Hvad for noget mælkenåd? Altså de der hvide, ikke? De der agtige. Ja, det er dem, jeg snakker om. Nå, dem? Ja. Dem har du smagt med hvide, ikke? Ja. Jeg har smagt med chokolade. Jeg har prøvet med noget lyserødt indeni eller sådan noget. Hvad? Ja, seriøst. Hvor lyder det der dumt. Jeg kan høre en kylling. For der er ingen af jer, der har set en kylling. Ej, okay. Jeg mener faktisk, den hørte. Se, det er ænderne. Nej! Se, de er ænderne. Får man æg fra dem? Ja, måske. Så kan vi plante en hønsegård. Så får jeg lige at dræbe den. Hihi. Det var sjovt. Nej, det var ikke. Okay. Jeg høns. Jeg er bange for, at jeg kommer for langt væk fra min sted. Kyllingelov. Har vi fået kyllingelov? Køer. 3 køer. Ude i ødemarken. 4 køer, fedt. Masser af mad til derhjemme. Det lyder også som ringeklokker. Hvad er det der andet, som man får køer? Hvad for noget? Et eller andet underligt noget. Nå, det er det her, det er læder. Nå. Du vil lave læderrustning. Skal vi ikke lave det? Ja, okay. Det var iPad. Den ligger her. Den må jeg heller lige slukke. Ja, nu er det ikke iPad-tid, nu er det Minecraft-tid. Nej. Jeg har en idé. Minecraft time. I stedet for Adventure time. Så Minecraft time. Yes. Så du ikke det? Det er vores... Det skal være vores teamnavn. Fy, du må ikke tage mit æg. Jeg er bange for, at jeg er faret vild. Jeg er faret vild. Okay, jeg kan godt finde det. Jeg er tæt på. Eller hvad? De er ikke så nuttet i ansigtet, de der ender. Ja, jeg ser jo tit på. Wow! Det var ikke det. Jeg er bange for, at jeg er faret vild. Jeg er bange for, at jeg overhovedet aldrig mere kan finde det. Nej, det lige her. Du landede ikke i den bløde seng. Men det kan du! Wee! Jeg lavede lige ude for sengen. Wow! Ej, hvor sjovt. Hvis man lander der, så mister man et halvt liv mere, end man plejer at lande der. Så sådan lige en halv livs forskel. En halv livs forskel. Ja, så er der halv livs forskel. Hvad? Ja. Hvad er der? Er du blevet besat af en mumitrold? Hvad
fanden. Der er et spil, det så er der en jul. En halv mumitrold. En halv minut. Er den snart færdig? Ja, nu gør vi huset klar. Og efter den her dag, så slutter vi episoden. Vi vil måske godt sætte det på lidt. Nu er vi heller ikke tober mere. Eller normal. Ej, jeg tør ikke sætte det på normal. Jeg er lidt bange. Nå. Rå bøf. Nej, hvad? Bøf. Sådan en rå bøf. Kan man godt lave spejlæg? Det er faktisk et godt spørgsmål. Det har jeg aldrig afprøvet. Skal vi prøve? Det er nok umuligt. Altså, det er muligt. Så er det så sygt. Jeg tror, ingen kender den. Kan vi ikke prøve? Det giver ikke noget. Det er så nice, hvis man vil lave spejlæg. Ja. Det smager så godt. Og man skulle få rigtig mange liv Og for så kunne det. man lave bacon for grisene. Spejlæg med bacon. Men du kan jo ikke lide at dræbe grise. Nej. Jeg må ikke dræbe grise. Jeg elsker den altså. Nej, den for vildt. Nej. Ellers så slukker mig skal vi- hele computeren ned. Hvad? Hvis du dræber grise. Ej, det var bare sjovt. Det er sådan en landsbeboerhus. Hvad fanden bestiller du her? Uffer. Hvem det er dumt dig? Det var ikke dig, jeg fik til. Bare roligt. Vi skal lave sådan nogle 2 store rum. 2 store rum. Okay, det her bliver så lidt mindre, end jeg troede det ville. Ej, Så skal du nakkes. Den kommer hele tiden ud, hvor det hele opblander sig. vi kunne godt dræbe dig. Ja, vi har kræfter. Nok til at dræbe den. Og finde ud af, hvad det lige der. Okay, jeg nakker den snart. I forhold til den hele tiden. Åh, pyha, jeg troede lige. Så er det hele. Kan du Jeg huske, kan godt at finde vi ud var af i limousine engang? Ja, Det var sjovt. ja, det har jeg prøvet. Vi er jo totalt rige. Okay, det var fordi, du min far han er kunstner. Så skulle han lave en eller anden mærkelig fanisering med en limousine. Så fik man lov til gratis limousinetur. Det var så nice, faktisk. Så, hvis I så det, hvis I når at se det. Hvis I nåede at se det. Så så jeg faktisk mig, min far og min mor og min lille søster. Det ligner faktisk en lillebror. Det siger alle. Min lille søster ligner rigtig meget en lillebror. Så det kan godt være, at I tænker, hvad fanden? Det skulle da en lillebror. Jamen, det er min lille søster. Hun bare godt lide. Og så, så sidder vi i limousine. Ja, det gør vi. Jeg er så den ældste. Jeg er 10 år. Det er mig også. Og du er også 10 år. Hvad? Flammusen døde lige? Yay! Jeg tror godt, jeg ved, hvad den gør. Det var rigtig dumt at brænde sig ihjel. Nu kommer der en til flagmus. De har jo over det hele, de der møgflagmus. Jeg er så sur på dem. Er du sur på dem? Det er du. Ja. Det er 10'erne. Hvor skam med. Nej, jeg var så tæt på at ryge. Men da! Nu er jeg over bange. Der kan hurtigt opstå brand i huset. Jeg må lige få fjernet de her stumper herover til på lavaen. Hvordan laver man spanden? Det er let nok. Bøvser den? Ja. God idé. Det var så fantastisk, det der du lige sagde før. Hvordan laver man spænde? Det var så godt, det der du lige sagde. Vi laver en spand. Shit. Ja, det er sådan en spand ser ud, hvis I gerne Det vil var det. nødvendigt. Vi laver en spand.
Og så tager vi lavaen væk. Så brænder vores hus ikke ned. Det bliver rimelig svært. Se, nu begynder de at brænde rigtig dumt ud. Så skide dumme, de der flaghus. Ej, vi kan ikke tage den væk med en spand. Vil du ikke tage noget vand? Nu skal vi bare have... jeg har det i dag. Jeg har det i dag. Nu skal det også se lidt ordentligt ud. Alt skal være pænt. Så nu gør vi det med ovnen her. Stik kylling. Så nu gør vi det med ovnen, så det brænder helt ned. Lige det her. Der skal være urtehave. Det hjælper. Kan du ikke bare tage det der væk? Hold da kæft, det er irriterende, at det hele tiden brænder ned. Kan det så ikke være lidt mindre? Jeg har en idé, og det kommer lige om lidt. Kom nu! Gør dit arbejde færdigt! 4 stykker sten. Nu skal det her også være pænt. Nu begynder det at brænde igen, ikke? Det tænker jeg nok. Jeg ikke så, jeg kan regne ud, hvornår det begynder at brænde. Okay. Hvad skete der? Jeg ved fuck ikke, hvordan vi skal overleve det her. Vi har et halvt liv tilbage, og vi er i ild. Kan vi godt skynde os over til vandet? Umuligt. Vi er nødt til at snyde lidt. Men jeg ved ikke, hvordan fuck vi skal kunne snyde. Jeg ved ikke, hvordan man bliver healet. Vi må ikke trykke færdig. Shit, jeg kommer til at trykke færdig. Vi gemmer lige og går til hovedmenuen. Ja. Så skal vi se. Jamen, vi er meget ked af det. Video! Det. What? Fedt, man! Jeg elsker det her lortespil. Vi overlevede, fordi vi sov i sengen sidst. Ja, mand! Jeg troede lige, jeg skulle slutte det her endeløse dumme spil. Men nej. Og du skelet! Du har lavet nok! What the fuck? What the fuck? Hvad skal det her? Jeg prøver sgu da. Hvad sker der lige her? Okay, jeg sætter den derfra. Jeg fatter ikke, hvordan jeg slår den der skelet ihjel. Jeg kan ikke slå dem. Jeg kunne da slå zombierne i køen. Fuck, det der var uhyggeligt. Men det er alt sammen. Det bedste ved det. Det bedste ved det hele er, at vores hus brænder ned nu. Undskyld, jeg finder. Tag de kostbarste ting. Nu der er lige nogen, der banker på. Ja, jeg går. Ja, der er dessert nu, men vi laver lige det sidste videre. Ja, lige det sidste. Fordi vi kan godt lige nå en dessert. Ja. Det er så nice det her. Og vi laver flere episoder, vi kan også lave flere ting end det her. Jeg håber virkelig, I kan lide det. I kan også bare skrive på vores sms'er. Om I kan lide det. Kom nu, please. Og så skriv om... og så skriver vi, at vi vil se mere, og hvad I vil se. Ja, og så kan I give os nogle links til ting. Men vi må altså give os deres nummer. Vores nummer. Ja, det skriver vi. Kan du ikke lige finde ud af det? Jo. De sætter det til din telefon, ikke? Nej, din. For min er virkelig... Min oplader er gået væk. Jeg kan ikke finde den.
Okay, kan du lige finde ud af at spille? Ja, jeg prøver. Så kan folden så også lige se, hvordan... Hvor dårlig jeg er til det. Okay. Du går ikke ned i lavaen. Nej. Det gør der ikke. Okay, hvordan gør man så det her? Jeg tror, man skal gå W, ja. Ja, det er sådan her. Ja. Og så trykker du dernede. Okay. Og du går ikke ned i det der. Jeg skal lige have min telefon og sige det. Hov. Det er ret sejt. Mit nummer står i en af mine sms'er. Kom lige. Niels, jeg kan ikke finde ud af det her. Undskyld, folkens. Er det bare mig? Nej, undskyld. Jeg er virkelig dårlig til det her. Den kommer bare ud af det her. Pil i hovedet. For jeg er urealistisk der. Hej så. Jeg hedder Frida. Jeg er blevet besat af et får. Er det ikke sejt? Jeg har et forhoved. Har jeg noget tøj? Det er min dejlige dims. Og et æg. Min mor siger, Det. skrive kommentarer på YouTube. Nu Ja. siger jeg ikke må give mit private nummer. Det skal jeg ikke. Så meget bestemme, Jeg kan ikke komme ud af det der. eller kæft, det er altså ikke sådan lille store. Hvad, har du bygget noget? Nej. Det kunne ikke komme ud af det. Når først du gik ind, så kunne du ikke komme ud. Nej. Selvfølgelig. Helt Frida. Hvad fanden? Du skal sgu da ikke komme og lave brand. Var den ond? Den kommer og prøver. Jeg lavede lige et disco-nummer for folkens. Nå, okay. Men I kan bare skrive i kommentarer, hvad I ved, ikke? Nu har jeg. Og I må godt sige mig er sød. Det er snart morgen. Jeg skal lige op og hente noget sand. Så folk vil vide, at jeg er god til at hente Og sand. I skal sige, Nielsen er god. Men han er ikke sød. Hvorfor det? Og det er mig, der er sød. Du er blevet besat af konen igen. Hvem gider være Nej, en dum? gris! Pjæv. Nå, men det har i hvert fald været en god udsendelse, den her. Den her udsendelse kan jeg virkelig godt lide. Kaos. Vi skal blive ved med at lave flere og flere udsendelser. Vi taler godt. Jeg havde ikke regnet med det her. Bortset fra den ko. Det ødelægger hele udsendelsen. Den Nej. der ko. Ja, nej, ko! Den er ikke ko. Ah! Okay, jeg tror, vi stopper lige om lidt. Hvorfor? Jeg kan ikke lide det der. Hvorfor? Hvorfor kan du ikke lide det? Det ved jeg ikke. Det er sjovt. Hvad laver du? Jeg sagde lige, at jeg kunne lide det. Du kan ikke lide vand. Der har du skræk for vand. Ja. Nu skal vi hurtigt. Og jeg har en idé, hvordan vi ikke mister lidt mere liv. Jeg skulle lige til at lande på den. Så kommer der dumme jord til. Og så går mamma væk. Helt af jord. Hvor meget sand har vi lige mistet? Så vi havde 28 sådan noget. Nå, ligegyldigt. Vi har også bare, vi bruger bare 19. Stor sand. Og så kommer det syge. Nu skal vi have gravet hele. Hvad der skete med vores stenhakke? Selvfølgelig. Vi døde jo i lavaen. Så kan vi til at starte med bare lige hugge sådan noget her til min stenhakke. Vi skal bare lige hugge det her, så vi kan få noget birketræsgulv, ikke? Det vil du gerne have, ikke? Ja. Jeg skal blive ved med at beholde det her gulv. Det er grimt. Stengulv. Faktisk lidt hyggeligt, synes jeg på en måde. Men nej, lad os lave birketræsgulv. Så er det smukkere. Ja, det er sådan mere moderne. Moderne, kunstnerisk. Jeg går lige hen til crafting top. Slå om bøvs. Jeg kan ikke lave falske bøvser. Hold da op, det her, det er nederen. Jeg troede ikke, jeg skulle bruge så meget birketræ, som jeg skulle bruge. Jeg skal op og hugge mere birketræ. Så meget mere. Der er rigeligt birketræ. Bare rolig. Nej, det er der ikke. Stenøkse for det ene. For det ene. For det andet stensværd. Hvor dum, mand. Det var stenhakke, jeg skulle lave. Hvor dum.
folkens, jeg glæder mig til næste optagelse. Så håber jeg ikke, at jeg besætter en ko mere. Eller gris. Klaus. Ja, når vi har spist dessert, så laver vi næste optagelse, ikke? Jo. Det er lækkert. Jeg elsker dessert. Men hvad skal vi have i dag? Det ved jeg ikke. Eller i dag, jeg får jo ikke dessert hver dag hos jer. Altså, jeg er kun på besøg hos Frida. Ja, I spørger sikkert, hvor vi kender hinanden fra. Da vi var helt små babyer. Nej, lad nu være med at fortælle den historie. Der var en gang. En helt lille gang. Hvor Pernilla, han var baby. Han var bange for mig. Fordi du skreg. Du skreg hele tiden. Du lavede sådan den der dumme lyd. Jeg blev altid bange. Jeg gad aldrig være i nærheden af dig som baby. Jeg er ikke så meget ældre end ham. Kun lidt. Ja, på dag. Og det er typisk, at du er forbandet af en ko, og jeg er endda mindre end dig. Det var derfor, du blev så bange for mig. Nej! Jeg er bare lidt... Jeg er bare lidt skræk. Se, nu lyder jeg straks ældre. Vi skal lige nå at hugge det sidste birketræ, inden det bliver tid til anden episode. Inden alle kommer ind og siger cracket. Vi har det, vi bruger til at optage hele skærmen. Det er QuickTime Player. Det er bare lige sådan, hvis I vil lave en. Nu rykkede jeg musen derovre. Ja, alle folk kan jo bare komme og lave. Der er ikke nogen problem med det. Det er meget let. Meget sjovt. Men altså, I må love mig, at det ikke er bedre end vores. Så er I rigtig søde. Og I skal bare være så store fans til jer. Yeah. Vi skal have t-shirts. T-shirt. Ej, skal vi lave nogle t-shirts? God idé. Det kan jeg sgu ikke finde ud af. Det er noget, du laver. Nej, jeg gør ikke. Jo, Jeg kan se. Vi skal også. Mærker. Jeg har sådan et æbeklistermærke, vi kan putte på. Æbeklistermærke. Det skal I nok ikke regne med. Nå, men Klistermærke. folkens. Desværre er vi nået til at slutte. Hej! Ja, vi skal lige trykke QuickTime Player. Slut det her. Det er limousinen. Slut. Hej, hvor vi ses. Og vi skal... Nu har vi sluttet. Så, det der var sådan en god udsendelse. Ja, Vi skal lave så mange flere af det der. ja. Det var sådan en god udsendelse. Udsendelsen bliver en succes. Det var så succes. Jamen, det er det, du skal hjælpe. Ja, så lang tid. Og så kunne du også... Det var helt tiden til. Ja. Så er der på. Jeg flytter sådan lidt. Jeg sagde yes. Hvad?